Jeg hedder Iris. I-R-I-S. Iris. Jeg er 7 år, og jeg elsker at køre bil med min far. Iris og mig, vi har skabt sådan et lille hemmeligt rum sammen, når vi kører bil. Og der kan vi snakke om lige det, vi vil af hemmelige ting. Ting, som man bare får flyve op i himlen, som magisk tæppe. Faktisk så er der nogle videnskabsmænd, som er ved at opfinde en bil, der kan flyve. Er det ikke sagt? Men det ved du ikke. Prøv at rulle vinduet ned. Så gør sådan her, så kan du mærke, at vinden ligesom en flyver. Ej, det kan vi. Så starter vi ud af startbanen. Kan du se, vi stiger? Vi flyver mange steder rundt, men det bedste sted, det er, når vi skal køre ned til Møn. Min hund og min far, mor og farfar bor nede på Møn. Fordi så kører vi en lang tur sammen. Jeg synes, det er rigtig sjovt, fordi min far er med. 1, 2, 3, nu! Sverige! Nu er vi i Sverige. Og nu må jeg prøve svenska. Har du en alkohol, eller vapen, eller narkotika? Det vet jeg ikke. Nu er jeg bange for. Der! Danny! Åh, hvor er den stor! Oh. Den er lidt i farve vild. Det er præcis. Det er bare på os. Det er præcis. Og spise bacon. Yeah.